hvordan ændrer man i sit tema? Se, det er et godt spørgsmål. Og det korte svar, det er, at nogle ting kan man ændre, andre ting kan man kun ændre, hvis man kan noget kode. Vi skal lige tilbage, hvis man kan noget kode. Men nu vil jeg vise jer de ting, som I rimelig simpelt kan ændre. Og før jeg gør det, så skal jeg lige sige, at en ting, der gør det svært for mig, det er, at alle temaer har deres egne måder at blive redigeret på, har deres egne indstillinger, fordi WordPress er så fleksibel, at et tema selv kan vælge, hvordan det skal præsentere sine indstillinger for brugeren. Nogle temaer er rigtig gode, og det viser jeg til sidst, hvor godt et tema kan være. Og andre temaer, der er næsten ingenting, man kan røre ved. Så sidder man med en fastlåst skabelon. Men lad os prøve at kigge på det tema, jeg har liggende her på siden. Så vi vælger at gå under temaer. Nej, lad os bare tage kontrolpanelet først, fordi så får vi lige den fulde vej. Så gå ind i kontrolpanelet. Så skal den lige tænke. Og så har vi en side her, som hedder udseende. Og det er faktisk her, I redigerer alt, hvad der har med lige præcis det her temas udseende at gøre i hvert fald. Og i den anden video, der viste jeg, hvordan I skiftede temaet, så får I jo selvfølgelig store ændringer. Men hvis I nu bare vil tilpasse det nuværende tema, I kunne trykke på den her knap. Den giver ikke den giver ikke mange funktioner. Funktionerne ligger faktisk alle sammen her nedenunder, men den laver sådan et vindue, så man kan se ændringerne direkte. Lad os lige prøve at trykke, så kan I se. Så får man et lille vindue her, og så kan man se, hvad der sker herovre. Så det kan man i hvert fald for det meste. Så hvis jeg nu prøver at skifte farven, så blev den rød. Og det vil sige, at man kan se ændringerne direkte på siden. Så det er jo meget smart. Lad os nu sige, at jeg vil have en lidt mere... lad os nu prøve at sige, nu vælger jeg den her farve. Så gemmer jeg, og så trykker jeg sådan set bare luk her, og så vender jeg tilbage. Men lige præcis det her tema, det har nogle funktioner under det, de kalder temafunktioner. Og så er det, at alle temaer er forskellige herfra, fordi sådan ser det ikke ud på alle temaer. Men her kan I se, at man kan ændre en hel masse ting. For eksempel så kan man ændre, hvordan måde forsiden virker på. Og hvis I har set forsiden, så vil I nok kunne se, at det der står herinde, det faktisk passer meget godt. Lad os lige prøve at se forsiden. Det faktisk passer meget godt med det der står her. Så det er jo meget et eksempel på, hvordan at nogle temaer ligesom gør det simpelt og ret i nogle ting. Og for eksempel her kan jeg uploade mit eget logo. Det skal jeg nok også have gjort på et tidspunkt. Og sådan nogle ting. Men der hvor man rigtig kan sidde og nørde med det, der kræver det altså næsten altid kode. Men lad mig give jer et eksempel på godt nok et tema som sådan et tema man skal købe, men som jeg er glad for at bruge, så I også kan se hvad et tema for eksempel kan. Og nu har vi lige hoppet over på en, det kan godt være det ligner det samme som før, men vi har faktisk hoppet over på en ny side, som er et sideprojekt jeg kører med. Og så lad mig lige vise jer. Se, nu sagde jeg godt nok at alle temafunktionerne lå under udseende, og læg lige mærke til at det er på engelsk på den her side. Men I kan jo se på ikonerne hvor vi er henne. Men det gør det ikke i det her tema. Så der var der allerede en undtagelse til reglen, fordi der ligger det hernede. Fordi det her, som sagt, tema har meget, WordPress er meget fleksibel, så nu har de lagt deres indstillinger hernede. Og så lad mig prøve at vise jer, hvor nemt det er, for eksempel at rette i toppen af siden. Så trykker vi her. Og det her, det er faktisk, hvordan toppen af siden skal se ud. Altså her er en menu, og her har jeg et logo. Her har jeg noget luft, og igen noget luft, og noget luft her. Så jeg kan simpelthen bare med at trykke på de her forskellige knapper sige, okay, mit logo skal fylde så meget, og min menu skal fylde så meget. Nu fylder de begge to en halv del af siden. Og så igen kan jeg bare tilføje elementer nedenunder. Og det en header er, det er sådan set bare, det er toppen af siden, og så det I vil smide ind på forsiden, det vil så være indholdet nedenunder, eller andre sider. Det er den der er toppen af alle sider, lidt ligesom at det her, det er min header på den her side, og det her det er så indholdet, så I lige med på den.
Men det var som sagt bare et eksempel på, hvor fleksible et WordPress-tema kan være. Og jeg kan sige, at det kun går den rigtige vej i forhold til at blive mere brugervenligt. Så skal I bruge noget i den stil, så vil jeg i hvert fald anbefale et tema som det her, som hedder Kuato, fra et nyt firma, der hedder Red Themes. Så, men det var sgu det hele.